Tirsdag inviterede Copenhagen Fur til debatmøde mellem socialdemokratiske Morten Bødskov og den konservative Mads Holger i forbindelse med folketingsvalget. Der blev blandt andet debatteret arbejdspladser, skat og grundlov, og efter debatten spurgte Copenhagen Fur Morten Bødskov og Mads Holger, hvordan de vil sikre arbejdspladser på Vestegnen. Den væsentligste udfordring det er jo at sikre, at der er folk til at træde til, når det går så godt fremad, som det gør. Det handler først og fremmest om at sikre gode rammer for, at man kan etablere virksomheder. Det handler om at sikre gode rammer for, at man kan udvikle virksomheder. Og man kan sige, det handler om arbejdskraftens til stede. Det handler om, at der er et tæt samarbejde mellem virksomheden, kommunen, myndighederne i øvrigt og fagbevægelsen om at sikre, at der er velkvalificerede medarbejdere hele tiden. En af måderne, hvorpå vi får flere arbejdspladser, både på Vestegnen, men i det hele taget i Danmark, det er ved at sænke skatten mærkbart på arbejde. Fordi altså, det, man beskatter, får man mindre af. Derudover så kunne man også sige, at der kunne også gøres nogle andre ting, som måske ikke er helt lige så vigtige, men som også er værd at tage med. Det kunne eksempelvis være at styrke iværksætterkulturen. Det er også noget, man kunne gøre undervisningspolitisk. Det har jeg også sådan lidt stillet forslag om. Altså, at man, vi har det her system i Danmark, hvor vi har en forventning om, at alle unge, de skal ligesom gennem syv år, så kan de uddannelsen, når de er færdige med gymnasiet. Altså, der kunne man måske godt opbilde nogle flere til at blive selvstændige. Men der så jeg gerne, at man måske tænkte lidt over, hvordan man kunne få flere unge ud og blive iværksætter, stifte deres egen virksomhed, og derved også få genereret nogle arbejdspladser.